Hej YouTube. 4 ulve allerede. Det er da sygt. Så skal vi have hakket nogle træer. Wow, man får hurtigt saplings. Nå. Så skal vi hakke noget træ. Så håber jeg, at det her let's play, det bliver sjovt. Måske skal vi spille lidt teknik. Ja, single teknik. Og det her let's play er lidt alene med. Man ved jo aldrig, om der kommer en gæst eller sådan noget. Det kan der altid finde på. Og derovre er mine træer. Jeg er sgu meget stille. Ja, det ved jeg sgu. Men sådan er jeg. Det er godt snakke. I kan skrive noget i beskrivelsen, eller hvad I kalder den. Om jeg skal snakke lidt mere i videoen, eller om den er kedelig, så prøv at sige noget, hvad jeg skal. Fordi jeg er lige så god til at finde video. Jeg er den bedste. Det er den første video der. Vi skal bygge op på et bjerg. Eller nej. Der er lidt fladt derovre. Så var de hen over jord. Så. Ja. Så. Nå ja, vi skulle lave det her. Man går til chef. Jeg glemmer det altid. Yes! Cool! Sådan der, det styrer. Ja. Det kan godt være, der er lidt baggrund, men det kan jeg sgu ikke gøre for. Jeg ved, ja. Min far min mor, de larmer lidt. Og nej, det er min mor. Min mor er død, hvis jeg skal sige det. Skal I vide det? Jeg synes også, det er meget trist, men hun var død i
gange 2 år. Måske spiller vi også lidt Call of Duty Black Ops, hvis I ved det. Men jo, I må meget gerne lave en info til mig, hvis I det, og en baggrund. Men det er ikke noget, I behøver så, men jeg vil meget gerne have, hvis I vil, lave en. Det vil være meget fedt. Så jeg skulle tænke på det. Jo, jeg har tænkt mig at købe en købe en. Forkert træ. Kan se det. Ja, hakke. Hvad mener du? Det skal man noget min snart. Selvom jeg har haft 5 kul. Med min. Og vi har ikke en eneste sten her. Er det vel? Ja, det er det sgu. Ja, det er det sgu. Ja, sådan er jeg. Jeg kan ikke lide sten. Nej, det er træ. Altid træ. Det er vigtigst. Det vigtigste på hele jorden. Som jeg synes. Det er det helt vigtigste. Det er ikke noget, der er vigtigere end det. Hvis det ikke er på jorden, man, så vil jeg vel være død allerede. Ikke også? Det er vel lidt sødt, ikke? Og det er det. Sten, det er altid. Det er for vigtigt. Det er mere vigtigt end dig. Okay, det er det nok ikke, men det er totalt vigtigt. Ej, træ er vigtigt, men hvad snakker jeg om? Ja, det er sgu mig, der volder. Så har vi nok ikke... Jo, ja. Det er mig, der skal bare have noget jord. Til vores platform i stedet for. Sådan hakker man sten med en økse. Okay, jeg har redt med en økse. Det er en stol. Og jo, vi er nye. Jeg har lige købt Minecraft. Og jo, jeg er god til det. Men og så har jeg stået og slået en kanal. Ja, en kanal. Stå en kanal. Og jeg håber sgu en, der vil lave en intro til mig. Ikke også? Ja, det håber jeg sgu. Ja, sgu. Ja, det må I selv bestemme. Det skal ikke mig, der skal bage. Det vil jeg. Den er høj, den der. Lige deroppe. Vi har før jord. Fuck det. Vi skal bare tilbage, og har vi noget mad? Nej. Du skal dø. Er det en æderkop? Ja, det er det sgu. Det kan jeg allerede se fra min øjne. Hvad er det? Ja, det er sgu. Hvad er det? Æderkop. Ja, for sådan. Det er det sgu. Det skal jeg vrøvler lidt. Det må jeg overleve mig. Sådan er jeg. Vi snakker som det passer mig. Er det ikke en god platform? Jo. Vi er der gode i. Nej. Så har vi ikke engang skeletter. Ønsker mig hunden. Så kan man høre, der er en, der går ud af døren her. Ja, der er nogen, der skal gå under. Jo. Det skal ikke tage så meget af. Det er bare glemt. Jeg kan ikke gøre for, at der er nogen, der de kommer ind ad døren.
Jeg bor stadig hjemme hos min morfar. Eller min far. Ja, hjemme hos min far. For helvede! Jeg hader, når man mangler jord. Eller hvad? Jeg ved ikke, om man skal hakke meget jord. Ja, hakke. Er du sikker? Ikke helt. Noget jord skal man nu have. Bare lige til en platform, så man kan bygge. Jeg har altid bygget med store huse. Det er altid på Flatman. Ret store huse. Okay, for sjov. Det er lidt der slæb bøsse, mand. Ja. Jeg vil lige røde jer til. Jeg er ikke god til Black Ops 2. Jeg shooter til det. Men jeg vil godt lære det. Og lære det. Ja, lære. Jeg skal bare spille det lidt, så bliver man god til det. Zombier! Du kan ikke komme ind i bøsse! Ja, bøsse, væk! Bøsse! Godt, at du har fortjent det der. Au! Tak. Jeg har Enderman op på min platform, det er ikke sjovt. Og 4 zombier efter mig. Enderman, kan du ikke gå efter ham der? Jeg så dig ikke, Enderman. Trollolololo. Æble. I kan ikke spise kød. Eller jo, det kan jeg lige så bare. Hvis der er en zombie på mig, så kan jeg give noget til det. Nej, 2 Enderman. Død. Nej. Det er godt det herovre. Men det er ikke sjovt at dø. Jeg løber over til mit ting. Det er undskyld, jeg døde så hurtigt. Jeg fik ikke lige noget at bygge huset. For helvede! Det er grimme mongol. Det var mongol. Jeg så kalder de der endermænd mongoler, mand. De stod på hinanden der nu. De stod fight. Ultra host. Okay. Jeg dør igen. Ja, de der skeletter, de er bare psykopater, eller hvad? Der spawner 40 millioner skeletter. Ja, nu tror jeg har filmet nok for i dag. Ja, det tror jeg sgu. Og det her, det bliver da en rigtig sjov part, det her. Hej YouTube! Vi ses næste gang!